Mit navn er Hasse Bergmann. Jeg er direktør for selskabet Scales, etableret sidste år. Scales er det engelske ord for skalerbarhed. Vores forretning er skalerbar og baserer sig på 3 ord for værdier, nemlig commitment, ærlighed og efficiens. Ene og alene med disse 3 ord og et ønske om at få farven grøn indarbejdet i vores visuelle identitet, lykkedes det Vestringer Velling på meget hurtig og effektiv og dynamisk måde at komme frem til resultater i et væg-til-væg look and feel. Hvad er Scales visuelt? Det vil sige logo, visitkort, markedsføringsmateriale og website var på plads relativt hurtigt. Vi fik en ekstrem god sparring med Vestringer Velling meget tidligt. De formåede med denne her mangelfulde information at komme frem til at fange essensen af Scales. Og jeg håber, at der er rigtig mange kunder, der faktisk vil følge vores spor og opleve den efficiens, hvormed Vestringer Velling præsterer inden for deres fagområde. De er knivskarpe.